Mads Thiekosen, 4-0 hjemme. Har du regnet med det? Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde håbet på det. Og jeg troede helt sikkert, at vi havde chancerne. Men at det bliver 4-0, det havde jeg ikke regnet med. Hvordan er det at stå her nu? Oh, det er vildt dejligt. Vildt dejligt føles. Vi gør lige ved det, vi skal. Vi får en fantastisk start på kampen. Og vi scorer det en gang mere. Så får de et rødt kort, og så skal vi egentlig bruge lang tid i anden halvleg på at få lukket dem op, men vi fortsætter bare med sig bare på, og så... Du scorer efter 6 minutter. Hvad betyder det for hele holdet og for dig, tror du? Jamen, det betyder, at vi får den der tro på det. Vi vidste, der skulle et tidligt mål til, og det kom, og så måtte vi bare videre, og så var vi heldige med, at de fik smidt mand ud, hvis man kan sige sådan. Du sætter så 2-0 mål ind i en perle. Prøv lige at forklare, hvordan scorer du der? Jeg får bolden over for venstre side af, og så har jeg et touch ind i banen, og så ligger jeg den over i lang hjørne, så det er selvfølgelig noget, man har gået træne på træningsbanen, så det var dejligt, det lykkedes. Hvordan er stemningen i omklædningsrummet lige nu? Ja, den er helt vild. Jeg vil gerne starte den. Jeg gider ikke stå herude mere. Det er godt, jeg lader dig gå.